Hej alle sammen, vi vil lave en beanbussel-challenge, og jeg har mine svensker med i dag, som er Nora, og sønderjyden, det er mig. Så ja, og vi har sådan et hjul her, som vi drejer rundt på, hvad for en vi skal have. Og så har vi en kop til at spytte ud i, hvis det bliver for klamt. Så ja. Skal jeg dreje? Ja. Tutti frutti. Ja, nej, jo. Tutti frutti eller stinkende topper. Det er ikke den der. Det er dem her. Det er dem her. Ja. Og vi skal sige, om det er en klam eller en god en. Ja. Tutti frutti. Også mig. Nå, giv en drop. Ja. Tutti frutti. Ja, jeg hader tutti frutti. Den skal Grønne. som, nej, Jo, den er lige på midten. Nej, den er mest på. Den grønne. Grønne. Og det er bussemand. Eller pæresaft. 1, 2, 3 nu. Pære. Pære. Den har vi haft. Det er den her. Orange. Det er vomit. Hvad er det? Bræk. Bræk. Bræk og hvad? Peach. Eller, ja. 3, 2, 1. Fersken. Jeg har ikke fået en dårlig endnu. Jeg kunne bare lade være med at gøre det. Bræk. Den har vi Har du? haft. Grøn. Det er nyslået græs. Nyslået græs eller lime. 3, 2, 1. Lime. Lime. Jeg får kun det gode. Jeg håber, Det er vi får hundemad. Hvad? Eller vi skal putte på om det hele. Men fuck it, hvis jeg får rødden æg. Eller smør popcorn. Ja. Smør popcorn smag. Den blå Det er tandpasta. eller blåbær. 3, 2, 1. Nå. Tandpasta? Nej, ej, det smager faktisk. Tandpasta. Ja, det smager Det smager rigtig godt. Ja. Det smager sådan, hvad er det? Det smager ikke af tandpasta, det smager det der... af tyggegummi. Ja, det der Hubba Bubba tyggegummi, eller sådan. Ja. Det smager virkelig godt. Den har vi haft. Nej, jo. Jo, det er Tutti Frutti. Har vi også haft. Har vi haft. Nej! Ja, det er hundemad eller chokoladepudding. Hundemad. Lugter jeg hundemad? Ej, hvor er I sjov. Jeg spiste hunde. Ej, Jeg var så tæt på at brække mig. Så er det din tur. Vi har ikke fået baby Skal jeg wipes. spise det hele færdigt, eller hvad? Nej. Bare indtil jeg har fået en af alle, eller hvad? Ja. Ved. Ja, baby wipes. Eller Cool. noget. Det er ikke den der. Det er ikke den der. Baby wipes eller... Kokosnød. Ja. Baby wipes. Det smager faktisk ret godt.
kokosnød. Hey, baby wipes. De smager ret godt. Har vi ikke kun en tilbage? Jo, det er den der smørret popcorn og rundne æg. Smørpopcorn og rådne æg. Ja. Skal vi? Skal vi? Ja. 3, 2, 1, nu. Rådne æg. Hvad smager popcorn? Fuck, det smager godt. Ej, du stinker af hundemad. Du stinker af hundemad. Ej, hvor er du klam. Du stinker simpelthen. Jeg fik smørret popcorn. Jeg fik rådne æg. Ja, Kan du mærke vores smag? det der. Kan du mærke, hvordan vi havde den? Okay, jeg går ud og skyller det. Uh, Det der, det er Slutter du den af? Ja. Slutter du den af? Ja, det var så det. Og abonner endelig på min kanal og hendes kanal. Og min kanal. I kan se, hvem det er på vores profiler. Vi skriver vores kanaler nedenunder til jer, så I kan abonnere. Og I må endelig gerne like de her videoer. De kommer op på begge kanaler, så I må endelig gerne like, hvis I kunne lide dem. Og I vil se mere til den grimme. Okay, bare det er dumt telefon i top. Og det er klamme. Til min svensker. Og min søn Og det kan være, at vi laver flere videoer sammen, hvis det er. Men så skriv endelig videoer der, I vil se. Og så lægger vi nogle flere ud med hinanden. Så ha' en rigtig god dag. Vi ses.